Hej alle sammen og velkommen til en helt ny video her på kanalen. Og i dag der står vi altså i nogle lidt andre omgivelser, end jeg normalvis befinder mig i. Jeg er nemlig taget til Øresøen, jeg er taget i Puten. Og altså det er jo et fiskeri, jeg også holder rigtig meget af, fordi det er afslappende. Det er typisk også sammen med gode venner og familie, hvor det at fange fisken, det ikke kommer i første prioritet. Det er sådan set bare at hygge sig herude. Så det er altid fantastisk at komme ned til Øresøen igen. Jeg befinder mig ved Refsgård Lystfiskersøer. Jeg har lavet en video herfra før. Det er også en video, I kan se, hvis I klikker op på linket her. Men og der fik jeg fisk. Det lykkedes. Mistede en guldørred. Jeg kan fange en guldørred. Aldrig fange en guldørred faktisk. Så det kunne være lidt sjovt, hvis det lykkes i dag. Men det er nogle helt andre forhold, vi befinder os i lige nu. Det er blevet efterår. Det er blevet meget køligere. Og det er faktisk lige nu her, det begynder sådan at blive rigtig koldt. Altså det har været omkring 1 grad i nat. Så det tror jeg altså også gør, at fiskeriet hernede, det er lidt svært her til morgen. Så måske vi skal hen af middagen, før at fiskene begynder at blive lidt aktive og vil røre på sig og tage noget føde til sig. Fordi altså, jeg kan se, at der er masser af fisk i søen. Jeg tror aldrig, jeg har set hernede med så mange fisk i før. Det er overalt. Så man tror virkelig på det. Altså, der er virkelig mange fisk. Men om de vil noget, det er det store spørgsmål. Så derfor så vil jeg komme igennem lidt forskellige grejer og teknikker til det her efterårsfiskeri i Puten-søen. Og så må vi se, om vi overhovedet fanger noget. Det er jo ikke lige min hjemmebane, skal jeg være ærlig at sige. Det er ikke der, Puten går mest kysten og åen og hygger mig der. Så det bliver spændende at se, om det kan lykkes i dag i hvert fald. Jeg har noget grej, jeg lige hurtigt vil løbe igennem. Og så finde ud af, hvad jeg skal starte med, og så må vi se, hvad der sker i løbet af dagen. For nu hernede ved søen, så er det jo svært at vide, hvad man lige skal starte med. Og det her Puten-fiskeri, det er tit noget kodeknækkeri. Man skal en masse avn igennem, før man så finder det, som virker herude ved søerne. Men jeg tænker umiddelbart, at vi starter med noget gummidyr. Og hvis man sådan lige skal kigge på det, jeg har sat for enden af linen til at starte med, så er det en beaverbug fra Troutbite af. Og det setup, jeg kører her, det er, at vi faktisk har sådan et tungstenshoved fra Fish Collector, der sidder heroppe i toppen. Og det her tungstenshoved, det gør bare, at de gummidyr får en mere livlig gang i vandet. Det sidder ikke fastmonteret på din krog. Det er simpelthen bare en helt almindelig, det er en mustadkrog, det her mosquito hook, der sidder på. Men fordi den ikke sidder fastmonteret til det her tungstenshoved, så har den også en meget mere jiggende gang ude i vandet, og de er super nemme at montere. Du kan få dem i mange forskellige størrelser og vægtklasser osv. Og med sådan en setup her, så er du sådan set klar til at gå i gang med det her gummidyrsfiskeri. Du behøver simpelthen ikke have et bombarderflåde eller et glas længere op ad linen. Du kan simpelthen bare nøjes med at have det her tungstenshoved fra Fish Collector, og så ellers bare en krog for enden og på med de gummidyr. Hvis man skal kigge på de gummidyr, jeg står og overvejer til at starte med her, så har jeg 2 i hænderne. Jeg har noget fra Flexibait af, og jeg har min Troutbite her. Og altså de her 2 brands fra Skolgert og Troutbite, de laver nogle rigtig, rigtig fede gummidyr til det her Puten-fiskeri. Og Flexibaiten her, det er en booby worm i en hvid variant. Nu skal I se. Hvid variant her med noget hvidløgsduft. Jeg har i hvert fald haft god succes med den førhen også. Men Troutbite, de kommer her, det er beaverbug, hedder det, i ottesmag, og det lugter forfærdeligt. Men fiskene, de elsker dem altså, og de kommer her i flere forskellige farver, det er en dark mix. Men altså, som sagt, de kommer i mange forskellige mixte og varianter osv. Så det er bare at finde det, I tror allermest på. Men jeg tænker bare at starte med noget Troutbite her, og så gå rundt og se, om jeg kan spotte nogle fisk. Og så må vi se, om det er det, vi vil have til at starte med. Ellers så må vi jo skifte rundt i hvert fald. Jeg vil lige hurtigt prøve at forklare, hvordan jeg fisker det her gummidyr her med det her tungstenshoved fra Fish Collector. Og der skal nemlig ikke særlig mange nyk til, før at den her beaverbug for eksempel fra Troutbite, den går og hopper og danser rigtig fint med hanen. Så det er ellers bare få lagt kastet, hvor du nu tror fisken står. Og så tag på indstillinger på hjulen, og så ellers lige give det 2 nyk med stangen. Nogle indspændinger, og så 2 nyk med stangen. Nu er det rigtig svært at vise nu, hvor jeg ikke har et undervandskamera ude. Men altså, der skal virkelig ikke mange bevægelser til, før at halen på det her gummidyr, det bare hopper og danser derude. Så det er ikke sådan noget med nogle store bevægelser som det her, men mere sådan nogle bløde bevægelser. Det
det giver altså en masse liv til gummidyr derude. Og det hænger altså også sammen med, at det her tungsindshoved, det bare gør, at din gummiarven, den er mere levende ude i vandet. Så lad den synke lidt derude, og når den er synket nok, så træk lige så stille ind og giv små nøk med stangen. Ej, fuck. Ah! Den tog den. Den tog den. Ej. Det var en guldøje. Nå. Lad os se, om den ikke vil igen. Den kommer der. Ja. Ej. Ej, den tog den. Den kommer igen. Ej. Ah! De er godt nok... Ej, hvorfor blev den ikke hængende? Den tog den. Jeg mærker det i stangen og det hele. Nej. Så tag det ordentligt ved. Den er godt. Jeg har aldrig fanget en guldøje før. Jeg vil så gerne fange en guldøje. Og den går derude. Og den lander godt. Så vender den om. Kom nu. Ja, kom nu. Den kommer. Efter den. Kom så. Ej. For helvede. Fordi nu kan I se, der står altså to guldøjer lige herhenne. Det kan godt være, at man skulle prøve at snige sig ind på dem. Men jeg har godt nok fisket til dem, og der har bare ikke været nogen respons. Men der var altså en guldøje lige før, der gerne vil lege lidt med. Nu prøver vi lige at se her. Jeg ved ikke, om man kan se det på GoPro. Men nej. Ingen respons. De vinder bare. Altså, de skal ikke have noget med den at gøre i hvert fald. Der står også flere, altså der står mange fisk hernede. Men den der, det er sjovt, de afviser den ikke 100%. De skal lige hen og kigge lidt stadigvæk. Men de står altså lige derhen, guldøjerne. Jeg skal lige prøve at se, om vi kan få den til at lande lige foran snuden på dem. Så er det bare med at få den til at hoppe og danse. Den kommer lige foran snuden på den nu. Der. Og ingen reaktion. Så vi ingen reaktion. Det er jo utroligt. Altså man skal ikke gå og tro, at det her put-and-take-fiskeri, det er nemt. Det kan altså også være svært til tider. Det er det her kodeknækkeri, som vi snakker om flere gange. Man skal så mange avn igennem nogle gange, for at finde lige præcis det, der virker. Og se, altså, den kommer lige foran snuden på den. Og der er bare ingen reaktion. Der er det nok en rigtig god idé at begynde at skifte avn. Fordi det der, det er jo en klar afvisning. Altså det jeg går med lige nu, det siger den ingenting. Så prøv lige den herovre. Nej, det ved den heller ikke. Nå. Ja, men de er svære i dag. Det kommer vi ikke udenom. Nu prøver vi at se, om der sker noget længere henad. Altså, jeg går med gummidyr, men jeg har også masser af blink med til det her fiskeri. Og tit så er det nogle gange en mikroblink, der kan gøre udslaget. Nu har jeg gået med gummidyr, ikke haft en stor succes med det. Og det er det godt nok noget af en rodeboks. Den er ikke så pæn at filme ned i på nogen måde. Men som vi ser, så er der i hvert fald fidusen blink her i. Og fidusen, det er bare et fantastisk blink at fiske med her i efteråret. Fordi at det har så stor en bæreflade og vejer så lidt, det gør altså, at du kan fiske den uhyggeligt langsomt. Og vi kommer bare hen i en periode, hvor det at fiske langsomt, det er tit nøglen til succes. Så der er fidusen et fantastisk blink at gøre det med. Den tager godt nok lidt længere tid om at synke ned, da den store bæreflade gør, at den synker ret dårligt. Så man skal lige have lidt tålmodighed, når man ligger kastet og skal helt ned mod bunden. Men når den så er nede på bunden, og du trækker den lige så stille ind, det kan være rigtig, rigtig effektivt.
Men som sagt, så jeg tror lige, jeg prøver at holde lidt ved med gummidyret her. Og så ser vi, hvad dagen den bringer, om der ikke skulle være en fisk til os. Ja. Kom så. Ja, okay. Ja. Der var den. Så! Var den der. Nej! Hvor har det også taget sin tid, det her? Stod lige og snakke om, hvor længe man skulle give det her, ikke? Men den kunne simpelthen ikke lige stå for fristelsen. Den stod hernede foran røret og bare... den stod helt stationært, og jeg tænkte, den får jeg godt nok aldrig til noget. Men så lige sådan en gummidyr her fra Troutbite. Det kunne den altså ikke lige stå for. Nu skal jeg altså lige se, om jeg også kan nette den her. Se her, og nu er jeg så heldig at få en landingsmand. Og den kommer der. Ja, perfekt. Thank you. Så hvor jeg har ventet længe på den her fisk. Men den ligger i nettet nu. Og de har bare været super svære i dag. Så at det kunne lykkes her til det allersidste, så det er bare mega fedt. Sådan ser den ud. En basse på, hvad var den, 2,5 kilo, vil jeg tro. Så jeg spottede den nede lige foran udløbet her, der afløb, og stod helt nede ved bunden af trykket, så hoppede Dancia bare lidt med gummidyret, og så tog den simpelthen. Så det er mega fedt, at det kunne lykkes her, selvom det har været lidt svært i dag. Men der er masser af fisk herude. Altså det er helt vildt så mange fisk, der er. Men selvom der kan være mange fisk, så kan det også godt være svære til tider. Men det lykkes godt nok, så det er mega fedt. Det var en rigtig svær dag hernede ved Oddersøen. Jeg lykkedes da at få en enkelt fisk på land, men det er jo ikke meget kontra det tid, jeg har brugt hernede. Og det er ikke fordi, der mangler fisk. Det gør der bestemt ikke. Der er masser af fisk herude. Det er simpelthen bare mig, der ikke har været dygtig nok. Jeg prøvede alt, jeg havde med. Gummidyr, blink og så videre. Men de var bare uhyggeligt svære i dag. Jeg tror, det er noget at gøre med, at det virkelig er begyndt at blive koldt nu her. Og vi har nattefrost i nat og så videre. Jeg tror lige, der er en overgang, hvor fisken skal vende sig til det, så bliver det lidt nemmere det hele. At det er i hvert fald teorien, jeg aner det ikke. Men altså, jeg skal jo finde på en eller anden undskyldning, for ikke at have fanget så meget i dag. Men det er jo fantastisk at gå hernede i de her omgivelser. Jeg elsker virkelig at komme herned til. Det er et fantastisk område med nogle flotte søer og utrolig flot natur. Så det kan på det varmeste anbefales at besøge Refsgaard Lystfiskersøer hernede. Der er masser af fisk til dem, der kan finde ud af at fange dem i hvert fald. Det lykkes ikke for mig den her gang. Så jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I gad se med. Det blev ikke til så meget, men jeg håber, at I er nede og følge med på den her tur alligevel. Husk alt det, jeg har brugt i dag. Det kan selvfølgelig findes nede i beskrivelsen, så I kan støtte os til at lave endnu flere fiskefilm til herude fra vandet af. Så tusind tak, fordi at I så med og knækker bræk derude.